Er der tidsforskel? Ja, jeg tror, han er lidt væk. Det er fordi, han er vant til, at jeg skal have ned og spise de der valfinder, der smager salmiak, eller hvad det er, de der halvrøde, når de spiser, eller hvad det er, for hver gang det lukker til dig. Så man skal spise og drikke snaps, eller sådan noget. Fordi Sandra er så prøve, hvis det er den sidste kamp næste, så skal hun skal have lov at svede lidt. Så ellers er det for nemt, er det? Er det et problem med hunden op? Så får jeg verden så besværlig altid. Det er ikke så meget det, jeg tror godt, at vi kan svede, men det er mere mulighed, altså. Så får kutten hende med. Det er bare i orden. Nej, hvis du gerne vil have en bog, så... Nej, det er ikke noget. Jeg har set nok i dag. Nej, har vi spurgt den? Hun havde en, hun ikke kunne svare på, og tre, hvor hun var lidt usikker. Så det er ikke så svært. Tak. Jeg tror også, lidt på de der... Jeg ved ikke, jeg har ikke set den nyeste... Det er kun, når de selv er for dogne, og de ikke selv har tid, så spørger de, om jeg vil hjælpe eller sådan. Det var nemlig det her til. Nej, det er også, jeg har bare sagt, at de kan spørge, hvis det er, ikke? Men ellers så... Jeg skal ikke rodes ind i hovedet, fordi... Det er godt, hvad der sker. Ja, det er lidt spændende, hvad der sker, når David ikke kommer med. Det bliver lidt spændende, at jeg ikke kigger mere lige pludselig. Det er også det, om han har tid. Han vil hellere svømme. Hvis ikke er noget,